Velkommen til Excel Kompetences Tips og Tricks video i Excel. I denne uge skal vi se på et par trick til hyperlinks. På det her ark herovre, der har jeg indsat nogle kolonner, nemlig en kolonne med navn, en med adresse og en med hyperlink. Den er tom lige nu. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har givet nogle eksempler på, hvad man kan hyperlinke til. Man kan f.eks. hyperlinke til en hjemmesideadresse, eller et dokument, som jeg har gjort her, eller til en mailadresse. Hvis du for eksempel gerne vil hyperlinke til en hjemmeside, så kan du herinde skrive http:// som fortæller, at det er en hjemmeside. Så skriver vi adressen på hjemmesiden www. i det her tilfælde danmarksradio.dk. Når du trykker Enter, så indsætter Excel automatisk det som et hyperlink. Men hvis du gerne vil bare have teksten, men ikke noget link, så trykker du bare Ctrl+Z, som fortryder seneste handling. Den fortryder nemlig ikke det, du har tastet, men den fortryder linket. På samme måde, hvis du vil indsætte en mailadresse, skal du starte med mail to, og så skriver du adressen på mailadressen på den person, du gerne vil have fat i. Sådan der. Og igen gælder, at den automatisk indsætter et link til det. Men tryk Ctrl+Z, så ophæver du det. Sagen er nemlig, at jeg herover har en funktion i Excel, der hedder hyperlink. Den kan vi bruge. Den skal vide, hvad det er for en adresse, og hvad du vil kalde det link, eller den kæde, som du laver. Så jeg skriver lige med hyperlink, som jo er en funktion i Excel. Jeg behøver ikke skrive hele ordet. Når jeg har skrevet noget af det, kan jeg bare trykke Tab, så trækker Excel automatisk resten af funktionsnavnet op og starter startparentesen. Så klikker jeg på, hvor adressen er henne. Det er her. Og hvilket navn, der skal være til kæden. Det er det, der står herude i min navnekolonne. Trykker parentes slut. Men i stedet for bare at trykke Enter, så holder jeg Ctrl-tasten ned og trykker Enter. Fordi så indsættes denne her funktion i samtlige de markerede celler. Og det vil sige, at nu har jeg fået de her navne til de her kæder. Og det vil sige, at hvis jeg nu trykker på den øverste hop, ja, så starter den simpelthen den hjemmeside, og i det her tilfælde vores hjemmeside, og viser den i Excel. Eller startet inden for Excel. På samme måde, hvis jeg gerne vil ind og se for eksempel det her Word-dokument, ja, så starter den Word-dokument Word og viser dokumentet. Det kommer her. Nu er det sådan, at den ligger uden for skærmen, men den er faktisk her. Og endelig, hvis jeg gerne vil have fat i en mailadresse, og klikker på mailadressen her, så starter den Outlook, som i det her tilfælde er mit foretrukne mailsystem, og sætter adressen ind i adressefeltet automatisk. En ganske smart måde at arbejde med de her hyperlinks på. Du kan selvfølgelig også, som i tilfældet her, hvor jeg har lavet en indhold, eller gerne vil lave en indholdsfortegnelse, så har jeg nogle ark her, budget, salg og lager. Der kunne jeg godt tænke mig at lave en indholdsfortegnelse til dem. Så kunne jeg faktisk gå ind her og skrive budget. Gå tilbage på cellen og højreklikke og sige indsæt et hyperlink. Og herinde der kan jeg vælge en placering i dette dokument. Og der kan jeg så pege på budget. Og jeg kan også fortælle heroppe, hvad for en celleadresse jeg gerne vil gå til. Når jeg nu klikker på OK, så har jeg fået budget ind her. I stedet for at benytte den funktion, kan du benytte en anden ganske smart funktion. Ved at klikke på for eksempel salg, gå ind og klikke på den celle, som du gerne vil kæde til i det pågældende ark. Gå ud på kanten og tage fat med højre knap på musen. Træk nu nedad og hold alt-tasten nede samtidig. Peg på det ark, du gerne vil hen til. Giv slip på alt og flyt markøren op, hvor du gerne vil indsætte det. Slip musen og vælg opret en kæde. Nu har du fået lavet en kæde, så nu springer den direkte hen til den celle i den pågældende ark. Jeg har også lavet det på lager, arket lager, men der ligger navnet ikke, eller den celle, jeg gerne vil springe til, ligger oppe i toppen. Det ligger faktisk hernede. Igen, så bruger jeg det samme trick her. Holder højre knap på musen nede, holder alt-tasten nede, peger på indholdsarket, slipper alt-tasten og går op og slipper højre knap på musen og opretter en kæde. Så uanset hvor jeg måtte stå henne her, i det her ark, for eksempel oppe i toppen, så når jeg står over i indhold, kan jeg klikke på lager, og så ryger den automatisk ind det rigtige sted. Det er klart, når du gør sådan nogle ting her, så vil du også gerne have en mulighed for at komme tilbage. Så et eller andet sted inde i dit ark herinde, kunne du skrive teksten retur. Så kan du højreklikke på den, og sige hyperlink, og så sige
gå tilbage til indhold. Det snedige ved det her er, at det skal du have på alle arkene, så du kan simpelthen bare kopiere den her celle og indsætte den på alle de efterfølgende ark, hvor du gerne vil have den placeret. Så jeg vil for eksempel gerne have den her. Sådan der. Så på den måde kan du nemt lave et returknap, der bringer dig tilbage til indholdsfortegnelsen med det samme. Sådan der. En sidste lille detalje, det er at lægge mærke til, at for at ramme de her hyperlinks herinde, så skal du altså ind og have fat i ordet. Det var jo lidt smart, hvis man bare kunne gøre det på cellen, men du kan godt se, her kan jeg ikke. Det kan du alligevel, fordi hvis du går ind og markerer alle de her celler, som du har hyperlink i, og så går op under startsiden og vælger ombryd. Du går ind i justering og vælger ombryd tekst, så er det faktisk sådan, at hele cellen nu er blevet til et hyperlink. Så det er meget nemmere nu at ramme det, du gerne vil ramme. Det var denne uges tips og tricks. Se med igen i næste uge, når vi kommer med et par nye tricks. Tak fordi du så med.